Altså jeg føler, at man får et bedre sammenhold, når man ligesom træner sammen, og man lærer også hinanden bedre at kende på en anden måde, end man ville have gjort. Altså sport har jo den evne, at det kan binde folk og gøre, at man samles om et fælles mål. Hvis man skal blive ved med at dyrke idræt, så betyder det socialt en hel masse. Og så længe vi kan lave de rammer, så er det jo fedt. Jeg har været oppe og løbe på 15 km. Ja. Man lærer nye mennesker at kende, og når man er færdig med at løbe, så er folk gode til at støtte om hinanden. Og selvom man har løbet kort eller langt, så synes alle, at det er flot, at man har gjort sit bedste. Det er også dejligt at løbe sammen med andre, fordi du kan let lægge dig i deres tempo, og man kan snakke med dem, og det giver sådan det der sådan drive. Man bliver skubbet af de andre, og man skubber samtidig dem. Vi har hele tiden haft som mål, at det var endemålet, at vi skulle ud og deltage i et større løb. Vi skal på søndag ud og løbe over 100 elever med i BT's halvmarathon. Jeg har sat mig for, at jeg skal løbe det hele under en vis tid, så det har det bare blive perfekt. Der er få sekunder. Jeg tæller ned fra 10 lige om et øjeblik. Og det gør jeg nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. God tur alle sammen. Hvor ser I godt ud? Helt fint. Jeg tog den på, jeg er ikke helt sikker, jeg glemte at stoppe uret, men cirka 1:44-45. Nu regner jeg med, at jeg skulle løbe noget imitageløb her til efteråret. Det var skidegod. Så du kunne jo godt løbe halvmarathon.